Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Ja, jeg skal til at gøre Silke klar, når jeg ved overhovedet ikke engang, om I kan se mig lige nu. Men det er fordi, at jeg vender min telefon om lige nu. Så ja, men jeg skal til at gøre Silke klar. Så ja. Ja, og I får lige et kig her. Ja, hun ser ikke så beskidt ud, fordi jeg stillede hende rigtig godt i går. Men de her bagvinger, de skal vist lige vaskes, men hun skal også ud i marken igen. Og den her hale her, ja, det kan være ikke se så godt, men prøv at se den. Altså, den skal jeg så lige gøre snuppet. Og bagvinger igen. Ja. Så ja. Så ser man skulle se under maven her. Wow, okay. Der står også lidt skidt her. Så, ja. Ja. Håber I vil se med. Hej. Eller jeg tænker lige, at I får et kig, når at jeg lige er færdig med at strile hende. Sådan der. Når jeg er færdig med at strile hende og sådan noget. Så, ja. Jeg vender lige på lidt kameraet om. Sådan der. Okay. Jeg har fået den her telefon. Jeg har med ud, men jeg har ikke med data. Så ja. Men ja, nu skal jeg til at bruge den her til at tage hår af med. Fordi at hun har sat noget. Hun er i gang med at sætte noget vinterpels. Så ja. Og ja, den her. Ja, hvis nu I gerne vil bruge sådan her, så ikke presse for hårdt. Det her, det er jo en, der er beregnet til kør. Det skal egentlig bare glide ned hesten her. Så ja. Se, der kommer en lille bitte smule hår her. Så ja. Okay, så når I kan nok godt se, at jeg tøner af hende. Så sådan her. Nu. Så jeg tænker lige, at vi skal have gjort noget ved den hale. Så ja. Ja, det bliver nu rigtig meget. Så ja. Jeg vender lige tilbage, når vi kommer til halen. Planerne ændrede. Jeg tænkte, at jeg kunne lige så godt bruge den her, når den var her. Så ja, den er blevet brugt lidt mere på end som andre. Så det man gør med sådan her, det er, at man gør sådan her. Kører den rundt i cirkler. Så kan den jo tage målet op. Og man kan også bare gøre sådan her. Så. Og jeg gør også ikke noget ondt i min hest. Hun elsker den her børste her. Så ja. Og på grund af, at hun vender ørerne tilbage, det er fordi hun lytter til mig. Sådan her. Så hvor mange hår der lige kommer i der. Jeg vender hun lige tilbage, når de lige har gjort det. Godt, jeg har lige rykket hende derop, før der står hun af det der pres. Det er fordi, jeg så kan jeg skal lige se, når jeg tager den her her. Så, ja. Godt. Der står lige Majse. Der står lige en kat i baggrunden. Godt, jeg står her nu. Jeg finder lige de redskaber, som vi skal bruge. Godt, vi skal faktisk kun bruge 2 ting. Vi skal bruge sådan her Majse. Vi skal bruge sådan her 5 stjerners String Layer Tan, som der gør den lidt blå. Og så en halekam. Så. Hun
er lidt Hallo. Han er lidt skeptisk med sådan her. Godt nok. Hey, rolig nu. Hey. Nej, du må ikke gå ud af billedet. Kom herover. Ja. Kom herover. Bakke. Og så derovre. Sådan der. Så tager jeg en der. Ej, stop nu. Så tager jeg en. Og så tager jeg en bare. Der lige sprøjter her rundt omkring. Man må gerne få sådan en ordentlig god tur med det. Så, ja. Og, ej, han slet ikke engang filmer. Ej, oh my god. Ja. Undskyld, men den skal se sådan. Den skal helt glimtre. Så. Der skal den stå i 2 minutter. Så skal man egentlig bare sidde her og vente i 2 minutter. Så ja. Jeg vender hun lige tilbage, når det er klar. Så ja. Godt, jeg lige skal have et halvt æble til hende, som hun lige kan få. Hun har allerede fået et helt. Men fordi jeg synes, det er lidt sjovere. Kan I se, hun tog det hele herinde, fordi det her var tænderne af en hest. Så faktisk der var de for det meste starter. Kan I se det lige der? Det er nogle tænder. Det er sådan dem, der er lige her. Lige her. Og her står der funny. Nej. Funny horses. Så, ja. Nam. Ja. Jeg tog bare lige nogle billeder af hende, så nu er den først egentlig klar halen. Nu tager jeg lige det bedste af hende ud. Det jeg egentlig normalt gør, det er at tage noget på bunden, så det gør jeg lige. Jeg håber, I kan se noget. Ja. Sådan der her. Så tager jeg en bunden. Jeg ved godt, for det meste af jer, der kigger lige nu, I er hestevante, men der er nogen, som der kigger med. De er altså ikke hestevante. Majse. Sorry for, at der er en kat i baggrunden. Så, ja. Majse ned. Majse ned. Ned. Kom. Jeg er lige ved at filme en video her, altså. Silke. Og prep. Hun prøver lige.
jeg okay. De hestebutikker, jeg elsker rigtig meget, det er Horse, Hestelopperen og Horse Online i Hjørring og i Aalborg. Ja. Jeg vender lige for lidt tilbage, så ja. Godt, jeg tog lige hende selv i stedet for for meget. Sådan, ja. Den er blevet god nu. Jeg ved ikke, om jeg vil flette den. Så det tror jeg gør. Men jeg er bare bange for, at den triller sig. Og de der, ja, sådan ser hun normalt ud. Så, ja. Jeg fletter lige den her helt her, så ja. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fået flettet den.